Velkommen til Amsterdam. Vi skal nu se på den her lyseblå Eureka, hedder den, som også er en hollandsk bygget stålbåd. Den har vi også glædet os egentlig til at se. Det er en lidt mindre båd, den er 18,5 meter lang. Så vi er lidt spændt på, om vi kan være ombord på den her båd her. Så tag med ombord. Vi starter direkte på agter, på badeplatformen, om I vil, hvor jeg synes, allerede her kan man se, der mangler noget teak på gulvet. Men vi kan jo blive overrasket over mange andre ting ombord på båden. Også heroppe på agterdækket, synes jeg, der mangler teak på gulvet. Men ellers meget enkelt, meget, vi kan få det måske, ligesom vi gerne vil her. Ind i stuen. Også her lidt spartansk indrettet, måske en skrivebordsplads her, kunne vi godt have, så det passer egentlig meget fint, men stuen og spisestuen er måske lidt lille, også når man sådan kigger på helheden, og tager i betragtning jo selvfølgelig, at det her ikke skal være vores sommerhus, men det er stadig, vi skal bo. Køkkenet har sådan lige umiddelbart en god størrelse, men når man sådan går det nærmere på klingen, så kan man godt se, at der måske mangler lidt skabsplads. Ud til styrehuset, hvor man kan se et egentlig meget pænt og rummeligt styrehus her. Også sådan meget simple teknik, men egentlig nogle gode valg. Også dørene herude er ikke de billigste valg, gode valg. Så man kan sige, uden at det bliver ekstravagant, er det egentlig nogle udmærkede valg, der er taget på båden. Båden her har også kun en motor, men som man kan se, så er der to thrustere, og de er begge to hydrauliske thrustere. Den ene motor, som den er udstyret med, er på ca. 380 heste. Så en båd, som egentlig lever op til ellers mange af vores krav, bortset fra lige sådan indtil videre pladsen. Et af de steder, hvor vi oplevede, der var meget lidt plads, var af trappen ned her til kahytterne i stævnen. Der skal man altså være lidt af et slange menneske for at komme ned. Badeværelserne også her er egentlig ok, men noget små. Et dejligt værelse helt ude i stævnen, som jo minder om mange, eller som også minder om vores Neptunus på det master bedroom, der er på den. Et udmærket, men måske mangler her lidt skabsplads. Her har vi så bruserummet, kan man sige. Det er delt badeværelse og bruser er delt i to, så på hver sin side af gangen. Det andet, eller man kan sige det tredje værelse ombord på Eureka, er det her fire personers kahyt, som jo skal laves om til, hvis det er sådan, det skulle være den, til en enkeltmands kahyt. Inden bagved der under trappen, der har man også en fryser og en vaskemaskine. Lidt kompakt, synes jeg, når det er noget, man skal bruge sådan til dagligt. Her har vi så den motor, jeg talte om før på 380 heste. Der er generator, der er også et oliefyr, der er 7.000 liter diesel ombord på den her båd. Så det går man i hvert fald ikke ned på, sådan når man skal ligge og tøffe rundt i de danske farvande. Her er det også direkte igennem motorrummet ud til master bedroom, som jo synes sådan i en god størrelse, men alligevel også her lidt pladsmangel. Og herude på badeværelset i master bedroom ser det umiddelbart ud til god plads, men rent faktisk så er der over ved toilettet sådan en kant, så jeg kunne i hvert fald ikke stå oppe og tisse. Blik tilbage i opholdsstuen, inden vi går ud på agterdækket, for derfor efter at gå op i stævnen,
af skibet. Og her kan I se, at der er ikke meget udstyr på af båden, hverken tik eller noget som helst. Og det gør sig sådan set også gældende heroppe i stævnen. Der er, hvad der skal være, og ikke meget mere. Og jeg vil lige vise jer her til slut, bevæger vi os ned agter for at kunne gå oppe på flybridgen. Og så også at vise jer deroppe et meget minimalistisk flybridge. Der er faktisk ingenting whatsoever andet. Og udover selvfølgelig styrpulten, så har vi også lige en mast, som hydraulisk kan lægges ned. Og det var vel egentlig de både, vi skulle kigge på i Holland. Tak fordi I fulgte med. Husk at subscribe, stille spørgsmål, og så vil jeg forsøge at svare på dem senere. Tak skal I have. Vi ses derude. And now that we are on our way, I need to say what used to keep us back were just